Her er en analyse af en artikel. På selve siden der har vi en rubrik, altså en overskrift. Og den her overskrift har en baggrundsfarve, der er lilla, lyselilla. Ovenover rubrikken der er der en underrubrik. Ved siden af der har vi så et billede med en billedtekst. Og nedenunder der har vi så brødteksten. Ved brødteksten den starter med et stort W, som ligesom fanger opmærksomheden ned, så man har lyst til at læse videre som læser. En speciel ting ved det her billede er, at baggrundsfarven på billedet er lilla eller lavendel, og den her farve går altså igen på baggrundens farven af rubrikken.